Tyskland indleder deres VM-forsvar i Oslo. Norge er modstanderne i den første kvalifikationskamp forud for VM i Rusland. Tyskerne, Mikkel, er vel store favoritter, det er det også, når man ser på odds, så vi skal måske kigge et andet sted end bare det rene total. Ja, for de er store favoritter, fordi de selvfølgelig er det bedste hold. De har selvfølgelig ikke haft så meget ferie, så mange af de tyske spillere er ikke rigtig oppe i gear endnu. Men jeg kan huske sidste gang, da de startede en kvalturnering, altså til det her EM, hvor de efter at have vundet VM var det flade. Jeg sad på stadion, da de spillede mod Skotland på hjemmebane og var heldig med at vinde den kamp. Så det har været lidt flat tysk hold i kvalturneringen efter triumf. Nu har de ikke fået en triumf i sommer, så nu tror jeg, de er anderledes sultne. Jeg tror, de kommer til at vinde klart over Norge, så en tysk sejr til 0. Ja. Nordmændene, de tabte på hjemmebane i den seneste kvalifikation til Italien med 2-0. Slog så Kroatien hjemme, flot resultat, men røg så ud af det her playoff-kampe, både hjemme og ude, med nederlag både hjemme og ude til Ungarn. Nu kommer så tysk hold, som er fra aller øverste hylde, og det er altså for stor en mundfuld for nordmændene. Du tager varianten med, at tyskerne vinder uden at score. Jeg tror, at tyskerne vinder med mere end et mål. Det er rigtig godt betalt. Ja, det lyder som om, vi skal på jagt efter en målrig kamp, og det er også det, jeg går efter. I den her gruppe, som ellers tæller Tjekkiet, Nordirland, Aserbajdsjan og San Marino, der skal tyskerne selvfølgelig sætte sig på førstepladsen, men nordmændene kan være godt bud på en anden plads. Jeg tror også, at de bliver skudt i små stykker. Måske får de held til at proppe en enkelt ind bag tyskerne, det ved jeg ikke. Men jeg tror på en målrig kamp over 2,5 mål. Den er vurderingen her for os, for der er stor favoritværdighed hos tyskerne.